Harald Møller, han er jo skamløs. Det er simpelthen så enkelt og dekorativt, at man næsten rødmer. Han var inspireret meget af Arts and Crafts-bevægelsen i England, og de var inspireret af middelalderlig kunst. Og når man ser på motivet og udførelsen, så er der et stykke vej som sådan til middelalderkunst. Men der er alligevel nogle referencer. Det forgyldte støbejernsrelief, det minder jo helt klart en om altertavler med forgyldninger og punsermærker. Og også i trærammen, det kan godt være, at der ikke er nogen fløje, men trærammen alligevel, synes jeg, peger hen på en altertavle. Og hvis man kigger lidt efter, så er det også som om, der er sådan et antydet, måske ikke lige frem et predella, men alligevel, der er sådan nogle flagermusvinge-agtige former for neden, som sådan antyder et mørke. Og øverst oppe, så er der sådan et ornament, som nærmest er sådan nogle skyer gjort til en idé. Hos Harald Slot Møller er landskabet ikke bare suggestivt, men det er forsimplet i en grad, så man ikke er i tvivl om, at det er billedligt gjort, at han ønsker, at det skal være en allegori. Og det er karakteristisk for mange af periodens malere.